Jeg havde været ud et kvarters tid og sludret hyggeligt det gode forårsvejr med politiske venner og folk, der var uenige med mig. Og så var der sådan et par minutter til, at jeg skulle på talerstolen. Og så pludselig dukkede der sådan en flok unge mennesker, vel 300 stykker, op, som kom løbende, altså unge mænd mellem 18 og 25 år, med kasteskyts, æg og sten og poser med maling osv., og råbte og skreg og begyndte at drive mig ned mod søen og råbte, at Glistrup skulle i søen, Glistrup skulle i søen.